Hej. Ja, jeg har været ude at shoppe i dag med min mor og min lille søster og min lillebror, fordi han skulle have noget nyt tøj. Og så kom jeg til at gå ind i stereostudio. Jeg har været rigtig ude at bruge mange penge i dag. Eller ikke mange penge, jeg tror. Jeg har brugt lidt over 200 kroner, så det er jo egentlig ikke galt. Men jo, så købte jeg 5 film. Jeg købte den her, den hedder Sleepy Hollow, og den er en Tim Burton film, og det er Johnny Depp, der spiller med i den. Så selvfølgelig blev jeg nødt til at købe den, når den kostede 25 kroner. Det er Johnny Depp og Tim Burton. Og så købte jeg, der sidder stadig ikke mærke på, men Coraline og den hemmelige dør, fordi den er virkelig god. Den var inde at se i biografen. Den er også ret uhyggelig. Hvis I vil se den, så advarer jeg, men I skal se den. Og så fordi jeg er sådan gammel Harry Potter fan. Jeg har alle Harry Potter bøgerne og læst dem flere gange og elsker Harry Potter. Men jeg har ikke haft nogen af filmene. Så nu har jeg købt Harry Potter 1, Harry Potter 4 og Harry Potter 5. Jeg ved godt, jeg skulle have købt den i kronologisk rækkefølge. Det gjorde jeg ikke, fordi jeg købte bare dem, jeg synes, der er bedst. Ja. Også fordi Phoenix-orden, det er også den bedste bog. Men egentlig så er den 7'eren. Nej, jeg slår 6'eren, den er også rigtig god. Men mit absolut bedste køb i dag, det skal I se, for det er virkelig. Jeg har sådan en, eller vi har ikke, for det er ikke i min by, jeg var ude at købe ting. Men i den nærliggende by, der er det sådan en butik, der hedder Bogshoppen. Og det er sådan en bogantikvar, og han har alle bøger, og der er bare bøger over det hele. Og så er der sådan en fin lille hylde med digtebøger. En gang jeg var derinde, det er ret sjovt, så havde vi sådan en lang samtale om danske digtere. Han er super hyggelig, ham var jeg på butikken. I dag der fandt jeg jo den her. En bog, der hedder Ung Dansk Lyrik, blandt andet med digte af Tove Ditlevsen. Hun har faktisk skrevet nogle af digtene, der er i. Der er rigtig mange, der har skrevet deres navne. Alle sammen selvfølgelig, det er ikke originale underskrifter, det kunne ellers være ret fedt. Bogen, den er fra 1953. Og om bag, prøv lige at se. Det er virkelig, det er ret sjovt. Det her, det er det originale prismærke. Dengang den her bog den udkom, der kostede den 9,75. Og prismærket sidder stadig i. I dag har jeg så givet 60 kroner for den. Inflation. Og så har jeg købt noget til at bryde mit kaoskammer, og så kalder mit værelse, til min væg. Ja. En Buddha-figur, eller et Buddha-billede til min væg. Jeg synes, den er rigtig sød, faktisk. Og i mandags, der var jeg på biblioteket, og der lånte jeg 2 CD'er. Jeg lånte Sia med Some People Have Real Problems, hvor den er ret fed. Især Soon Will Be Found sangen der er på. Den er god, og især musikvideoen. Den skal jeg måske uploade. Og så Iggy Pop med Brick by Brick. Og jeg troede egentlig, det var sådan noget popmusik, post-pop-musik-agtigt noget, selvom der stod rock på. I virkeligheden er det er sådan lidt Bowie-agtigt, lidt mere instrumentalt, men det er ret fedt, Der var et eller andet, jeg vil sige, men jeg har simpelthen glemt det. Jo, jeg skal lave stor engelsk aflevering nu. Så jeg bliver egentlig nødt til at smutte, og så vil jeg lige sige en stor tak til Jakob, fordi nu har jeg læst og skrevet, og det var faktisk ret konstruktivt, så det har jeg bestemt kunne få noget ud af. Og det er jeg rettet til. Ja, det var det. Så, hej.